Hej, jeg er Leif Woutmann. Jeg er manden bag Circle Green, og jeg har en maskine, jeg gerne vil vise frem. Her indstilles gearne til den optimale hastighed. Her går starten. Her har vi den cirkelrunde mark på 5.000 kvadratmeter. Her er den første prototype fra tidlig forår 2009. Det er vigtigt at komme i gang, så snart jorden er tjenelig. Der kan bruges forskellige redskaber. Her er fræseren optimal. Her ses en mindre fræser, der arbejder mellem afgrøderne. Missionen er at bygge en maskine, som kan betjenes af ufaglærte med henblik på at brødføde den lokale befolkning. Den virker primært mekanisk for at gøre den mere robust og nem at betjene. Her ses kontakten til at køre vognen. Armens fulde længde er 43 meter, og vognen hænger op under og bærer lifterarmene. Her monteres rejrensen. Det er en gåsefod. Tallerkenhavn, og vognen kører sideværs. Så sænker vi lifterarmene. Der finjusteres. Og så starter vi. Snoren går i hele armens længde. Og her høver vi så i dette tilfælde gulerødderne. Så hjulet manuelt. Det er vigtigt at så præcis, for at kunne luge præcis, for at få mindst mulig lugearbejde. I et sikkerhedspolitisk lys med de forestående klimaforandringer er selvforsyningen en vigtig del, så vi undgår de mange klimaflygtninge. Det vil være i alles interesse, da der ikke er uden omkostninger for en befolkning, der bliver drevet på flugt. Her har vi så en malig udgave af lugestolen. Den justerer vi lige lidt, og så er det bare i gang med arbejdet. Så pikhaven
lidt intimistisk. Alle gængse landbrugsredskaber kan bruges på denne maskine. Det er en kombination mellem en centervander og en traktor, hvor man udnytter centervanderens præcision og traktorens funktionalitet. Til slut en tak til familie og venner for opbakningen hen over de sidste 4 år.